Himmels und Hölle, Fogo. Nielsen, hvad der sker? Han er far til Lulu. Ja, selvfølgelig. Hvad så? Og ved du, hvem der er moren? Susanne. Susanne. Susanne? Må jeg lige have lov til at rette en lille misforståelse? Hvor blev hun af? Hvad har I sagt til hende? Et øjeblik. Det er ikke rigtigt, at Susanne er moren. Det er mig. Jeg slutter. Jeg mener, det er sandt, at Susanne er faren. Nej, slet ikke. Det, jeg gerne vil ind på, det er, at jeg har været som en mor for hende. Fordi jeg moren ikke ville have, at faren skulle vide, at moren er mor. Nej, omvendt. Slet ikke omvendt. Det er god nok. Og det er den... Man kan jo sige, at faren, han er jo høj og barnet er flot. Men farmoren, hun har det skidt. Og værsgo. Jeg ved ikke, hvor gammel jeg er. Det er lige der.